Mit navn er Christian Leth. Jeg er musiker og forfatter. Alt, hvad jeg laver, handler om min søgen efter det, der er større end mig selv, end os alle sammen. Mine sange handler om at finde den magiske gnist, den overnaturlige oplevelse, der gør verden til mere end det, vi ser foran os lige nu. Jeg har brugt de sidste mange år af mit liv på at læse og studere alt, der handler om magiske ritualer. Men nu er jeg færdig med bare at læse. Jeg vil tage de første skridt af stien. Jeg vil afprøve det i praksis. Jeg vil se, om den er derude, den åndelighed, vi som samfund har mistet, eller smidt ud, alt efter hvem du spørger. Drik alle heraf. For neden under Danmarks flade landskab og indimensionelle dagligdag ligger der både eventyr, åbenbaringer og sære ceremonier. I en række tv-programmer vil jeg besøge de mennesker, der dyrker 1000 år gamle systemer, magiske ritualer og overvældende forvandlinger. Jeg skal på en sælsom og personlig opdagelsesrejse ud i det ukendte. Det var sgu rimelig syret. Undervejs vil jeg blive udfordret, presset og tvunget til at revurdere min egen fordomme. Måske vil jeg opleve ro, klarhed eller stor kærlighed. Måske bliver jeg skræmt fra vid og sans. Men jeg er klar til at åbne den dør. Komme, hvad der vil. I de her programmer prøver jeg at komme tættere på ritualet. Og hvis vi går tilbage i historien, så har magiske ritualer og overgangsritualer fundet sted til alle tider, i alle menneskelige kulturer, overalt i hele verden. Og selvom det ikke ser sådan ud her i protestantiske Danmark, så har det faktisk også fundet sted her for flere tusind år siden. Der findes nogen i dag, der stadig har den her tradition i hævd, på trods af, at forskellige religioner har væltet ind over det her land. Og jeg skal besøge en af de kvinder, der virkelig ved noget om oldnordisk og dansk shamanisme, for det er det eneste ord, vi har for det. Igennem hele verdenshistorien finder man shamanfiguren, en klog mand eller kvinde, som har adgang til en anden verden. I denne her udsendelse vil Annette Høst, der har studeret nordisk shamanisme i 25 år, forsøge at åbne døren til denne anden verden for mig og lede mig på en trommerejse, hvor jeg skal søge efter et kraftdyr. Og så kaster hun lys over shamanismens grundlag, animismen. Det er den idé, at hele verden er levende, og at vi mennesker kan tale med alt i den levende verden. Det er en håndgribelig og personlig tilgang til det åndelige, hvor den anden dimension bliver meget konkret. Min drøm er, at jeg med Annettes hjælp møder denne store åndelighed. At jeg kommer ansigt til ansigt med en anden side af verden. Jeg skal lave en udesidning i den mørke skov, og jeg skal stille mine egne spørgsmål til naturen. Det er et godt sted. Det er en smuk idé, at hver en sten og hver et træ er levende, men det er også skræmmende. Det forekommer mig næsten uoverskueligt at møde noget derude. Herinde bagved, der bor Annette Høst, og Annette Høst har i 25 år studeret shamanisme og kalder sig troldkyndig. Og hvad det betyder, vil jeg gerne spørge hende om. Hun dyrker en nordisk form for shamanisme, og det er ret interessant, fordi det er tit noget, man tager ud i verden og opsøger. Men jeg har altså taget til Amager for at finde det, og det er herinde, hun bor. Jeg kender lidt til Annettes tilgang fra hendes bog Jorden synger, hvor hun beskriver det shamanistiske og animistiske verdenssyn, hun har arbejdet med i alle disse år. Hej Christian. Goddag. Velkommen. Tak for det. Hun arbejder med trommer og trance, med den nordiske tradition og de ånder, der ikke bor i jungler og på stepperne, men lige her i vores danske natur. Noget af det, jeg synes, der er så spændende ved, også ved din bog, det er det her med, at sådan en som mig, der er interesseret i de her ting, så har jeg læst en masse om shamanisme. Men det har altid været noget, man finder i andre kulturer. I Nordamerika, Sydamerika, Sibirien, op nordpå, nemlig Lapland osv. Og så måske hos jæger-samlersamfund rundt om. Men de her forskellige traditioner, de har rødder samme sted, eller hvad? Det er det? Den fælles stamme på shamanernes verdenstræ, eller på den her shamankunstens verdenstræ, den består ligegyldigt hvilken tradition du snakker om, ligegyldigt hvor vi er på vand, så er der 3 kendetegn for shamanens arbejde, eller den, der praktiserer shamanisme. Og det er bevidsthedsskiftet, altså at det vigtigste arbejde, det foregår i en ændret bevidsthedstilstand, i en slags fortryllelse. Trance eller ekstase? Trance, ekstase, et ben i hver virkelighed, hvad du vil kalde det. Det er det ene kendetegn. Og det andet er, at man altid arbejder sammen med ånder. Enten kendte åndefæller, åndelærere, eller stedlige naturkræfter og ånder, eller dem, der kommer til opgaven. Så man, altså uden ånder, ingen shaman. Okay.
Og så den tredje er, at man laver nogle gange en rejse, altså sjælerejsen til åndernes verden, som er noget af det, du skal prøve i dag. Ja, så vildt spændende. Ja, som tit foregår med tromme. Det jeg fandt hos indianerne var, at der var et sprog, eller der for nogen, der også synes, at jorden var hellig, og nogen, der regnede det for en ordentlig førsteklasses måde at leve på, noget at leve efter, noget at leve med. Ikke? Så der var det ligesom, der var noget hægt sig til, men det var jo stadigvæk langt væk, og jeg er jo ikke indianer. Så det med så at opdage, at der var en nordisk tradition her, altså at naturens kraft også står stærkt her med nordiske rødder, så kom jeg hjem. I alle de shamanistiske traditioner er shamanen en person, som kan rejse til underverdenen og finde svar på de store spørgsmål, kurere sygdomme og bede ånderne om hjælp. Metoderne til at komme på den trancelignende rejsetilstand kan være trommerytmer, dans, sang eller euforiserende stoffer. Shamanen, der kan være både mand eller kvinde, er traditionelt en både frygtet og æret figur, der lever i udkanten af den fysiske verden. Han eller hun har et ben i hver verden, kan man sige, og handler med både venlige og ikke så venlige ånder. Selvom shamanen sjældent er magtfuld, som den organiserede religions præster har været det, har selv den stærkeste høvding traditionelt set spurgt shamanen om hjælp. Det kan være til et personligt spørgsmål, styrke til en prøvelse eller hjælp til at finde et kraftdyr eller en totemånd. Dyreånderne kan assistere menneskene, og disse ånder kan shamanen hjælpe en med at finde. Det vi laver her i dag er en shamanistisk trommerejse. Altså en rejse med trommens hjælp til de andre verdener, for at du skal lære din egen skytsånd, dit eget kraftdyr at kende. På gammel nordisk hedder det en fylke, en der altid følger dig. Og det er en, man regner med inden for shaman-traditionen, at det har alle mennesker, hvad enten de ved det eller ej. Men det, der gør, at du kan arbejde med det shamanistiske, er, at du er bevidst om det. Så I kan begynde at føre en bevidst samtale. Mig og min fylke. Inden jeg kan tage afsted på trommerejsen, som man kalder den indre sjælerejse til åndernes verden, skal min hensigt med rejsen formidles til ånderne i et entydigt sprog. Det er helt afgørende i denne håndgribelige magi at have en fuldstændig konkret hensigt eller målsætning med det arbejde, man laver. Her sidder vi. Nu er teltet slået op. Nu er det magiske rum åbnet. Og jeg beder alle mine kendte åndefæller, også de ukendte, alle dem, der vil være med til at hjælpe os i det her arbejde, skal være så velkomne. Og det, vi beder om hjælp til, er, at Christian her vil gerne møde sin egen skytsånd, sit kraftdyr, og lære det at kende. Så venner, vi beder jer om at stå os bi i det her. Ja. Her kan du ligge ned. Denne rejse mellem verdener foregår på dette tæppe, som Annette med en god portion humor kalder det flyvende tæppe. Så er det din opgave at rejse fra den her mellemverden, vi sidder i nu, rimeligt ufortryllet. Så bruger du trommen og min påkaldelse til at skifte bevidsthed til bare at lade dig fortrylle. Ja. At din opgave er så at rejse til de nederverdener, til underverdenen. Og jeg tror, det er der, du skal lede efter. Bed om at blive ledt til det kraftdyr, der er det rigtigt til dig på det her tidspunkt i dit liv. Og når du så synes, du har god kontakt, så tager du det simpelthen ind til dig i begge virkeligheder. Og så kan du komme tilbage. Jeg er usikker på, hvad jeg kommer til at opleve. Annette har med røgen og sine bevægelser gjort det klart, at dette nu ikke bare er en helt normal situation. At vi er i gang med et ritual. Men hvad skal der til for, at jeg kan opleve mere end bare dette rum og denne verden? Er trommen virkelig nok? Så er den her på? Ja, over øjnene. Alright, så ses vi på den anden side. Så vil jeg ønske dig god rejse.
fysisk til stede i rummet, og jeg kan mærke lydbølgerne i kroppen. Bag mine lukkede øjne bliver lyden til farver og indtryk. Jeg prøver at forestille mig en port til underverdenen, et hul, og tager mentalt tilløb til at rejse ned, sådan som Annette har instrueret mig i. Men først har jeg svært ved at se denne indre verden klart for mig. Jeg bliver distraheret og stiller for mange spørgsmål. Men efter noget tid med trommens rytme bliver det lettere. Det løsner ligesom. Jeg rejser ned gennem hullet og ned i en lang, mørk tunnel med rindende vand i bunden. Jeg forsøger at lade være med at tænke over grænsen mellem, hvad jeg selv finder på og hvad jeg oplever, og bare lade det ske. Reglerne er nogle andre her. Og som jeg rejser videre, bliver loftet i den mørke tunnel højere og højere. Og på et tidspunkt fornemmer jeg noget lilla lys, og jeg spurter ikke mere afsted. Jeg stopper op. Og så sker det. Lige pludselig, uden noget varsel eller tegn, hopper et dyr direkte i favnen på mig. Stemningen er nærmest euforisk, beruset. Og da Annette kalder mig tilbage, går der noget tid, før jeg rigtig vågner op. Jeg har egentlig ikke så meget lyst til at vende tilbage til denne verden. Du kan godt få meget mere. Det er fedt, synes jeg. Jeg kunne mærke det over i kroppen. Som... Så sådan... Jeg blev tør i munden, og... mærkelige steder. Så jeg kom igennem, synes jeg. Som det var lukket. Men så... var det som om, så var jeg pludselig hul igennem. Og så kom der sådan et dyr. Og et navn. Ret vildt sjovt. Et navn til dig, eller et navn for dyret? For dyret. Okay, som du holder for dig selv. Ja. Og det er sjovt, at det faktisk lige gik op for mig bagefter, det var det, der var sket. Hvilket var det, jeg gjorde. Jeg tænkte, okay, så er det nok god nok. Ja. Altså, jeg nåede ikke at... Det der med, jeg nåede ikke at tænke, nu er det, der skal ske. Og nu er det du nåede ikke at bortforklare det. Præcis. Det underliggende fundament for shamanismen er animisme, og det begreb kommer fra det latinske ord anima, som betyder sjæl eller åndedrag. Og animismen er troen på, at alt i verden er levende, beåndet og hænger sammen, og at kommunikation mellem alt levende er mulig. Det verdenssyn, at alt er levende, blev bekæmpet af kristendommen, både i Danmark og i resten af verden, og pludselig blev naturens ånder til de onde trolde, der forstener, når de hører en kirkeklokke. De kloge koner blev til hekse, og alle de pagter og aftaler, folk lavede med naturen, blev forstået som enten overtro eller i værste tilfælde pagter med mørkets kræfter. For begreber som det underjordiske og mørket og de afdødes ånder er grundlæggende elementer i animismen. Men uden shamanerne til at fortælle os om sammenhængen, fremstår de skræmmende eller ligefrem uhyggelige. For mig handler det om at stille sig åben for muligheden af, at jeg kan erfare noget andet, end det, jeg har fået at vide, er i den fysiske verden kun. At jeg er tro mod min oplevelse. Så det, jeg tror på, det er min førstehåndsoplevelse. Der er nogle ting, jeg kun kan sige, det har jeg hørt, at det skulle være sådan. Men der er masser af ting, jeg siger, det har jeg selv oplevet. Så det er ikke en tro? Det er en erfaring. Det er verdenssyn, altså, at alt er levende og forbundet, og derfor kan vi tale sammen. Vi er også nødt til at snakke sammen. Den samtale er det, som alle mennesker kan gøre, og som ligger nærmere for, når man ser alt andet som levende, fordi så er det pludselig, at så er jorden du, og ikke den. Og jeg kan, i stedet for at tale om vinden, hvor det blæser i det, så kan man tale med vinden. Og det er den åndelige basis under shamanens kunst. Trommerejsen var intens, men den føltes som om den foregik inde i mig. Og jeg håber virkelig, at Annette kan vise mig den åndelige dimension i verden, der er omkring os.
Og samtidig bliver jeg en smule utryg ved tanken, for hvis det er derude, så er det altså også sværere at bortforklare. Altså helt ærligt, hvordan ser denne levende natur ud? Dagen efter har Annette taget mig med ud i Gribskov på Sjælland, hvor jeg skal lave en udsidning, eller det der også kaldes en rådslagning med naturen. Det er en gammel tradition, som man har kendt siden de ældste tider, og ikke noget, man behøver at være shaman for at gøre. Jeg skal søge visdom fra den levende natur og dens væsener ved simpelthen at sidde ude i naturen og stille mit spørgsmål. Du går ud, når du ikke kan løse problemerne eller se vejen med din almindelige sund fornuft og sanser. Det er der, man må gå ud i det underfulde. Hvem er det, man søger hos, når man nu søger viden eller styrke eller indsigt eller kraft? Du kan søge det hos alle mulige naturvæsener, som vi enten kalder vætter eller trolde eller huldre, som i det her syn regner man med, at naturens væsener, de større og de mindre, kan have en visdom af en anden beskaffenhed end vores. Fordi de er ældre end os. Ja. Så min erfaring er, at hvis man går ud med en problemstilling og går ud og spørger naturens væsener, så får man ikke så meget løst sit problem, som man får det forløst. Fordi man bliver flyttet ud i en større sammenhæng. Men der bliver højere til luften, som du kan se. Ja. Ikke? Og at det måske at få svar fra et bøgetræ, der har både været her længe før vi kom, og forhåbentlig står her længe efter, vi er forsvundet. Hvordan stiller man et træ et spørgsmål, og hvordan svarer det? I den shamanske tradition er det mig, der skal ind i et andet mentalt rum for at få adgang til den anden verden, den anden dimension. Hvis jeg stiller et spørgsmål til skoven her, til alle de væsener, der er, når jeg så har sagt, hvad mit spørgsmål er, så lytter jeg selvfølgelig med hele mit væsen. Jeg lytter både med øjne og ører og det hele. Og så kan jeg måske læse svaret. Altså fordi at skoven, væsenerne nogle gange svarer lige så tydeligt med kropssprog. En fugl flyver hen, eller en gren vifter dig over næsen. Okay, så det er sådan nogle ting? Ja, det kan være ganske fysisk svar. Ja. Det er ikke bare for at få det helt på rent, det er ikke en stemme, der kommer ud, eller en... Det kan godt ske, at du så hører en stemme inde i dig selv. Okay. Så det lyder som om, at grænsen mellem ens indre oplevelse og den ydre oplevelse, den forsvinder. Den kan næsten forsvinde. Jo mere vi er forbundne, jo mere bliver det irrelevant, om det er indenfor eller udenfor. Inden for mig, eller om det er mellem mig og træerne. Det sker et eller andet sted, ligesom den samtale mellem dig og mig. Så det er det, at jeg regner med, at en samtale er mulig. Og derfor lytter jeg efter et svar, når jeg stiller et spørgsmål. Ideen om at sidde ude i skoven er mere skræmmende, end jeg havde regnet med. Selve tanken om at sidde alene og høre beskeder fra mørket er ret ubehagelig. Jeg må tage et valg. Enten vælger jeg at se det som en slags manddomsprøve, en leg, som handler om at turde sidde stille i mørket. Eller også går jeg med på logikken og godtager, at det, jeg oplever, er sandt. Ligegyldigt om det kommer inde eller udefra. Og dermed åbner jeg også for chancen for at blive skræmt fra vid og sans. Det er meget mere grænseoverskridende, men også den eneste måde, jeg kan få et ærligt indblik på. For hvis først det virkelig betyder noget, så bliver det umuligt for mig at affeje det, jeg oplever. Grunden til, at vi godt kan lide at gøre det her omkring der, hvor dag og nat mødes, det er dels fordi, at det er et tærskelpunkt. Hver gang der er en tærskel, en overgang, så kan kraften komme til. Og den anden ting er, at når det begynder at blive tusmørke, så begynder du at kunne se ikke bare tingenes overflade, men også hvad væsenerne er indeni. Du begynder at se tingenes inderside. Så det er det, man normalt vil sige, der hvor man ikke rigtig kan se det mere? Præcis. Der begynder du at se uden forklaringer. Der ser du kun det, der byder sig til, for du kan ikke mere se det træ. Det er noget af det, jeg har været lidt nervøs for. Nu hvor vi sidder her i solskin, så er jeg ikke lige så nervøs, men det er noget af det, jeg har været lidt nervøs for. Det er det der med, hvis der er noget, der viser sig som af den ene eller den anden grund virker skræmmende. Ja, så husker du, hvorfor du er der, og du beder om hjælp. Du kan bede dit kraftdyr om hjælp.
Du kan det hele taget bede om hjælp, og så siger du, jeg ser dig, hvad vil du mig? Jeg har tidligere været ude i skoven, hvor jeg fandt et sted, der føltes rigtigt. En lysning midt i et tæt stykke skov, og dette sted skal nu være rammen for min udesidning. Jeg har en stav med, som jeg samlede op, da jeg fandt stedet. Så er det her. Ja. Nu bliver det alvor. Jeg skal sige min intention, altså formålet med denne udsidning, og det er nøglen til hele ritualet. Annette har hjulpet mig med at formulere den, fordi den både skal være så ren og så enkel, at jeg kan blive ved med at sige den, selv efter mange timer alene i mørket. Det er et godt sted. Og her, hvor vi er nu, det sted, du har valgt, eller som har valgt dig, det bliver dit magiske hellige rum. Og det bliver i hvert fald inderkredsen af her, hvor der sker det for dig, som nu sker, indtil du bliver kaldt hjem. Så hvis du nu vil starte med at sige, ligesom det er, sig det til hele skoven, alle skovens væsener, både dem du kan se og dem du ikke kan se. Hvad er du kommet for? Ja. Jeg er kommet for at bede om hjælp til at finde min åndelige vej. Og om styrke til at gå de første skridt. Ja. Godt. Så held og lykke. Og må det hele, dit foretagende, blive velsignet. Tak. Hilja guder, hilja gudinder, hild dig du al gode jord. Giv os som er her, mæle og forstand, og læge hænder, så længe vi lever. Nu er der ingen vej tilbage, andet end at vente på, at Annettes dyreagtige råb kalder mig hjem. Indtil da er det bare mig og naturens ånder. Her er jeg. Jeg beder om hjælp til at se min åndelige vej. Og til at få modet til at turde tage det første skridt. Hjælp natur, giv ham kraft, gør hans blod stærkere. Hjælp natur, giv ham kraft, gør hans blod stærkere. Kom og hjælp din søn, vis vejen til din søn. Kom og hjælp din søn. Det første svar kommer til mig så hurtigt og så enkelt, at jeg først tænker, det er for banalt. Et af de høje bøgetræer står godt 40 meter op i luften, og op ved kronen vokser en sølvfarvet gren udad og opad. Min åndelige vej, som jeg har bedt om at se, er en del af dette træ, og alle de andre grene, de andre veje, er en del af den samme stamme. Min åndelige sti har rødder det samme sted som resten af træet. Det er en meget enkel logik, nærmest som den, man møder i eventyrene. Og den indsigt efterlader mig med den anden halvdel af min forespørgsel. Giv mig modet til at tage de første skridt. Tiden mister sin betydning. Jeg sidder ned, går rundt og står helt stille, mens lydene bliver højere, og mørket kryber frem langs skovbunden. Jeg tror, jeg ser noget ud af øjenkrogen, og kæmper imod min egen impuls til at bortforklare det. Jeg prøver at holde fast i uvidsheden, i uroen, og at insistere på, at det er virkeligt. Og ved at jeg gør det, sker der noget mærkeligt. Jeg begynder at høre mange flere lyde, og vindens majestætiske susende i trætoppene og dyrenes kald og puslen i skovbunden bliver budskaber. Min virkelighedssans begynder at vakle. Da jeg hører Annettes kald, begynder anden del af mine intentioner for mening. For tanken om at gå hjem gennem den mørke skov virker uoverskuelig. Men modet er jeg nødt til selv at finde. Og da jeg begynder at gå, er jeg decideret usikker på, hvordan virkeligheden hænger sammen. Turen
Ridt gennem skoven i mørket er noget af det mest intense, jeg har prøvet. Dette er ikke bare en skov, det ved jeg nu. Og jeg må kæmpe med mig selv for ikke at løbe hele vejen. Men jeg vinder kampen. Jeg sætter en fod foran den anden i mørket. Christian, du ser ud som om du kommer lige tilbage fra et eventyr. Ja, det kan man godt kalde det. Det var godt nok noget af en omgang. Okay. Det sidder dybt inde i kroppen. Jeg tror, at hele oplevelsen af at sidde derude og at tingene begyndte at have alle mulige andre væsener, eller hvad man vil. Jeg blev rimelig bange nogle gange. Altså virkelig bange nogle gange. Og så sådan mindede jeg mig selv om, hvorfor jeg var der, og sagde det højt. Og det gik op for mig undervejs, at den del af mit spørgsmål, der hed at finde modet til at gå, det var turen hjem, det drejede sig om. Det var det, jeg fandt ud af. Der var ikke så meget der. At tage de første skridt ud af den der cirkel og hele vejen hjem. Shit, mand. Jeg får lyst til at sige, at det er nærmest rystende, altså du ved, ikke? Oplevelse. Hvad var det, der var specielt stærkt, eller hvad var det, der var kendetegnet med turen hjem? Det var det at være fuldstændig fyldt af den tilstedeværelse, som er meget, hvis du står på det forkerte ben, så er det angstprovokerende. Ja. Det er grænseoverskridende. Det er vildt grænseoverskridende. Og det er lige præcis det, du har gjort. Du har overskredet en grænse. Det er vildt grænseoverskridende. Og det er at tage et skridt ind på den vej, du selv har bedt om at se. Den nat ude i Gribskov var noget af det mest skræmmende, jeg nogensinde har oplevet. Og samtidig var det en sejr, en bedrift, min egen prøve, jeg bestod. Og fik jeg svar på mine spørgsmål? Ja, naturen svarede mig sgu. Det er en større verden, jeg sidder tilbage med efter min udsidning. Trommerejsen var en ekspedition ind i sindet, og den er nemmere at forstå og passe ind i vores tolkning af virkelighed, sind og psyke. Men selvom jeg kan pege på alle virkemidlerne, kan forklare psykologien og filosofien bag udsidningen, så kan jeg ikke undsige mig, at jeg oplevede noget derude. Noget, som jeg ikke kunne have oplevet andre steder. Jeg erfarede simpelthen noget, som jeg i min dagligdag er adskilt fra. Min verden blev større. Og følelsen af, at træer, skygger, dyr og væsener talte til mig, svarede mine spørgsmål, den kan jeg ikke slippe. Den sidder i min krop.